Og om lidt skal vi på natpatrulje med Gø og Gokke. En bums. Er du gal? Man får altid flere. Man kan ikke blive fri for dem. Du kan gøre noget ved bumserne, inden de gør noget ved dig. Med Clearasilvask hver dag. Clearasil trænger ned i porerne, rengør i dybden og dræber op til 65% af bakterierne, før der dannes bumser. Hvem vil have bumser? Bumser? Mig? Du er gal. Clearasilvask hver dag. Gør noget ved bumserne, før de gør noget ved dig. What makes a man? What makes a man? The fragrance is Hugo Boss. Få det bedste ud af dit hår. Giv det fylde, glans og styrke. Med ny Pantene Pro V Extra Volumen får du et fyldigere hår, som ser stærkere og sundere ud. Pantene Pro V Extra Volumen giver sundt og glansfuldt hår.